Jeg har undervist i yoga i mange år på en højskole, og det er en højskole, der arbejder med kreative fag. Men jeg har mange unge, som også har behov for at have en fornemmelse af deres krop, og som har brug for at have en opmærksomhed på sig selv på en lidt anden måde. Og der kommer yoga ind som et ret fint redskab. Jeg har arbejdet med Ashtanga yoga i 10 år, tror jeg, undervist 7-8 af årene. Det der er det fine ved den her uddannelse, det er, at jeg får en bredere palet at arbejde med. Jeg får mange unge ind, som de kender godt yoga, de kommer fra miljøer, og der er altså stor street credit for yoga i det hele taget. Jeg har en fornemmelse af, at jeg har fået flere nuancer at arbejde med, og kan give dem mulighed for at være sig selv og blive sig selv på en lidt finere måde, end det de måske står i lige nu her. Så det tror jeg, det er det bedste udbytte, jeg har af den her yoga-uddannelse. Nu er jeg hele vejen omkring.